Driving USA, vi er kommet til Stud Horse Point. Vi er lidt uden for Pates, og jeg garanterer for, at vi er de eneste, der er her. Ude bagved, der har vi Lake Powell, søen. Og hernede skal vi ned og kigge på hoodoos. Vi er kørt ud af små dirt roads og kørt på GPS-koordinater. Vi kommer ned til det her virkelig flotte område. Wow. Det her, det er hoodoos af høj klasse. Jeg kan roligt sige, at jeg har julelys i øjnene. Det her, det er simpelthen vidunderligt og unikt. Der passerer tusinder og tusinder af turister igennem Pates hver eneste dag. Der er ikke en anden, der ved, at det her sted findes. Hoodoos-formationerne, det er jo, man forklarer det på den måde, det øverste lag, det er det hårdeste lag, så det eroderer ikke så let som det nederste lag. Og det er sådan på den her måde, at de her formationer, de kommer til at se sådan her ud. Ja, det er ved at være godnattid her fra Stud Horse Point her, tæt på Pates, lige 10 miles udenfor. Det her, det er simpelthen bare et scoop af et sted. Og faktisk så er det ikke det eneste her i området. Så man kigger længere over herover, og vi tager en 10 km længere ud, og så kommer vi over til området, der hedder Tudstall Rim Rocks, som har nogle af de samme ting, bortset fra, at der er en parkeringsplads og et skilt ude ved vejen, og flere og flere folk finder vej dertil. Efter at National Park Service, de har ligesom promoveret stedet. Men det her, det er stadigvæk i kategorien fuldstændig ukendt. Der kommer en af de der vilde køer der rundt her. Og så er min kalv. Hej baby. Hej baby.